Velkommen til alle sammen endnu en video. Jeg valgte i sidste uge at gå tilbage på FIFA Ultimate Team Grinden for sidste gang. Og det har altså gjort, at vi kan lave en 5-6 videoer her, inden vi afslutter FIFA 23. Så det håber jeg, I glæder jer til. I dag der skal det handle om, hvad er det første, man gør, når man vender tilbage til grinden efter et par måneder, hvor man ikke har spillet. Og det er selvfølgelig hurtigst muligt at få et så godt hold som muligt. Lad os komme ind til det. Og det virker lidt som om, at de her 10x85 pakker, de er forholdsvis nemme at få fat i. Jeg kan fortælle jer, at senere på ugen, der er der min sidste rewards video i FIFA 23, og der havde vi altså lige pludselig en 4-5 af dem her, uden at jeg rigtig vidste. Og hvis I godt kunne tænke jer at åbne nogle pakker, hvor der som regel kommer nogle special kort ud af, så er det altså på nuværende tidspunkt, at I skal åbne en hel masse pakker, fordi det er fuldstændig sindssygt, hvor mange special kort der er i pakkerne. Og som I kan se her, så starter vi altså ud med at lave en hulens masse SBC'er, og det gør vi selvfølgelig, fordi det var så lang tid siden, vi havde været inde. Vi skulle selvfølgelig se, hvilke spillere kunne vi få, hvilke spillere ville passe på vores hold. Jeg kan allerede afsløre nu, at jeg gik efter et fuldt footies hold, og det gjorde også, at jeg tænkte, hvis vi åbner den her 100x82 pakke, så må det da være muligt at få en af de her nye footies spillere. Det kan jeg så afsløre her, hvor vi ser Sadio Mané komme ud, at det skete desværre ikke. Til gengæld, som I kan se her, så ligger der altså 9 spidsekort bare i starten af pakken, plus selvfølgelig en masse højt rated spillere. Og når man så går hen i slutningen af pakken, så ligger der altså endnu flere spidsekort, som vi kommer til at kunne se her. Men igen, footies. Rigtig fed promo, og der er kommet rigtig mange forskellige footieskort ud, og det gør altså, at man sådan rimelig nemt kan få et fuldt footieshold. Så det var umiddelbart det, jeg gik efter, men det var altså lige vigtigt at kigge her, hvilke spillere der var kommet ud. Der er selvfølgelig kommet en masse af de her kommende coverstars ud. Paul Scholes, Ronaldinho, Wayne Rooney osv. Og så er der kommet en masse heroes ud, også footies heroes. Og ja, generelt så lignede det, at det skulle være ret nemt at få et forholdsvis godt hold. Så derfor fortsatte vi altså med at gå i gang med at lave de her SBC'er. Og så et af målene, som I kommer til at se rigtig meget i løbet af den her video, det var altså, at vi skulle lave noget draft. Men først og fremmest så fik vi lavet 10 eller 11 af de her player picks igen, i håbet om sådan at få, hvad skal man sige, den første footy-spiller til vores hold. Fordi på det her tidspunkt, der havde vi altså ikke nogen. Vi havde ikke været på i 2 måneder. Det seneste hold, vi havde, det var med Harry Maguire og Trent Alexander-Arnold. Og så kan I nok regne ud, at det har været under shapeshifter-promoen. Så selvom at de her player picks, de som sådan var okay. I kan se, at vi fik et par 87 rated special kort. Og så mener jeg faktisk, at vi får en enkelt Fernando Morientes også. Så så var det altså ikke fordi, at vi desværre ramte nogen af de helt store spillere. Vi fik ikke nogen footy-spillere, og derfor måtte vi jo til grinden. Og derfor gik jeg ind i målsætninger og kiggede, hvad kan man egentlig få. Og der er utrolig, utrolig mange gratis footy-spillere, man kan lave på det her tidspunkt. Men den første, vi lavede, det var altså Marcos Llorente fra Atletico Madrid. Et af de allerbedste kort i FIFA, sådan generelt. Både hans guldkort og alle hans specialkort. Og jeg tænkte, det her footy-kort kostede ca. 300k, og vi havde en masse foder i klubben. Så det var altså bare for ham lavet, fordi at så vidste jeg godt, hvilke spillere vi stille og roligt kunne lægge ham op med. I en enkelt af pakkerne, der fik vi også et spacekort, og så var det ellers ind at sælge ud. Som I kan se op toppen, så har vi altså på det her tidspunkt 2,1 millioner, og vi skulle simpelthen bare have så mange coins som muligt, sådan at når vi var færdige med at grind, så kunne vi købe resten af spillerne. Og vi havde spillere som Musiala, der gik for en del, Ruben Dias selvfølgelig, fordi han er højt rated, og så alle de her små Team of Season-spillere, 92-91 rated, gik altså alligevel for en 30k stykker alle sammen. En enkelt Marcos, og så selvfølgelig nogle guldkort, men ellers så var det altså bare, at vi skulle i gang med draftgrinden for at kunne få det her Cody Gakpo-kort. 5-star skills selvfølgelig fra Liverpool, stor Liverpool-fan. Det var også en af mine andre, hvad skal man sige, overvejelser om, jeg skulle lave et fuldt Liverpool-hold, men simpelthen det, at jeg var gået glip af det her McAllister, hvad skal man kalde det? Det McAllister-kort, der er kommet ud i Liverpool, det gik jeg glip af at få fat i. Så derfor valgte jeg altså at gå efter fuldt footies-hold. Så vi skulle altså ind i draft, og målet var at vinde 12 kampe i draft. Og som I kunne se på det hold der, så var det altså noget tid siden, at vi sidst havde været inde i draft, hvilket gjorde, at vi havde et ret dårligt draft i forhold til, ja, i forhold til de hold, vi mødte. Så det var egentlig bare lige at få færdiggjort den her draft, og vi fik også noget af en overraskelse. Nu har jeg spillet en del FIFA, eller EA FC 24 beta, og derfor skulle man lige vende sig til, at vi nu var tilbage til FIFA 23, og det fik jeg at føle her i den første kamp, hvor ham her, han altså smadrede mig fuldstændig. Jeg tror, i sidste ende, der endte jeg med at tabe, jeg har lyst til at sige 9-7 eller sådan noget, så jeg indkasserede altså 9 mål i min første kamp tilbage i FIFA 23, hvilket ikke var særlig godt. Men så var det ellers bare at begynde på en ny draft, sådan at vi måske kunne prøve nogle lidt bedre spillere. Og det første draft her, det blev ikke den bedste start i hele verden. Vi får en okay offensiv, men stadig spillere som
man godt kunne have ønsket sig lidt bedre. Men her på den centrale midtbane fik vi altså Fudis Yaya Touré. 97 rated, virkelig, virkelig, virkelig godt. Resten af holdet var egentlig sådan stille og roligt, men bare det at kunne få lov til at prøve nogle af de nye Fudis-spillere, inden at vi skulle lave vores fulde Fudis-hold, det var altså ganske udmærket. For os at tale det her specielle kort, som jeg faktisk ikke kan huske, hvad promoen hedder, og så skulle bænken ellers bare fyldes op. Og ja, jeg var lidt nervøs efter den første kamp, jeg havde tabt her så stort i forhold til, okay, betyder det, at jeg bare sådan er, hvad skal man sige, virkelig dårlig i forhold til, hvad jeg var sidst, jeg spillede FIFA 23, men det skulle egentlig vise sig at være, ja, hvad skal man sige, okay nemt at vinde de her tre draft, og det er selvfølgelig det, vi har highlight for fra resten af videoen. Men ellers så, både på bænken og i startopstillingen, en masse nye kort, som jeg slet ikke har haft mulighed for at prøve, fordi at det er så lang tid siden, vi har spillet. Men problemet i draft, det var ikke så meget at vinde kampene, det var mere at få folk til at ragequitte, når de havde tabt. Som I kan se her, kommer vi altså foran lynhurtigt efter 4 minutter i den første kamp. Nkunku, der kommer på tavlen, efterfølgende går der blot 3 minutter, 4 minutter mere, inden Nkunku også har gjort det til 2-0. Og så blev det altså til et ragequitte, men der var andre kampe, hvor at det skulle tage en lille smule længere tid. Dog kom vi allerede foran igen i 6. minut. Det var Lucio af alle mand, der scorede det første mål i den kamp. Nkunku gør det til 2-0. Og så mener jeg ellers bare, at vi får scoret en hel masse kasser i den her kamp, ja, uden de store problemer. Det er ikke fordi, at det kun er gode folk, der spiller draft på det her tidspunkt. Det er det til gengæld i FUTchamps, kan jeg afsløre. I skal glæde jer til en masse videoer i løbet af ugen. Blandt andet med min sidste FUTchamps i FIFA 23. Både rewards, FUTchamps, en sidste squad builder, alt muligt. Der kommer en masse fed content til jer, inden at vi skal begynde at fokusere på EA FC 24. Det håber jeg virkelig, I glæder jer til. Det gør jeg personligt utrolig meget. Og som I kan se i den her kamp, der endte det altså også med at blive tocifret. Vi scorer her med Joao Felix i det 83. minut til 10-1. Og ja, så i finalen, der fik vi, eller i semifinalen tror jeg faktisk det er, der fik vi en lille bitte gave, som gjorde, at vi kom hurtigt foran. Men ja, det var altså ikke så nemt alligevel, fordi at den her lille rebound gjorde, at der lige pludselig stod 1-1. Men efter et kvarter, der kom store Hullet. Han kom altså ind og gjorde det til 2-1. Og så igen en lille gave. Det var sådan ret meget min modstander her, der sådan giftede mig den sejr her i semifinalen. Og ja, så blev det altså også til 3-1. Og Nkunku skulle gøre det til 4-1, inden at det blev til et rage quit. Og så var der jo kun én ting tilbage, og det var selvfølgelig finalen. Så lad os se på den, hvad der kunne ske der. Nkunku endnu en gang klart den bedste spiller i det her første draft. Han gjorde det fremragende, han lavede masser af mål. Luis Figo, en af mine all-time yndlingsspillere i virkeligheden, han har altså fået nogle nye kort, blandt andet det her angriberkort, som altså også er rigtig godt. Endnu en gang Nkunku gør det til 3-0, og ja, det var bare igen, den her draft var måske den nemmeste af dem alle sammen. Atal kommer også frem på banen og får scoret til 4-0 her, inden at vi, ja, der gik lidt lejestue i den, som I kan se på det mål her. Og generelt så spiller jeg jo alle kampene på stream. Det er også derfor, mit kamera er nede i hjørnet under den her optagelse. Og ja, vi fik scoret nogle gode mål, og det var faktisk okay sjovt at spille FIFA 23 igen. Jeg tænkte, hvis jeg nu bare spiller FIFA 23 i et par dage, så kan man godt synes, det er sjovt, og så kan man slutte af on a high note her, inden det nye spil kom ud. Og det synes jeg, jeg gjorde, fordi jeg synes faktisk, det var udmærket sjovt at spille. Så den næste draft her, der kommer vi altså fuldstændig fremragende fra starten med både Ernie, Cristiano, Joao Felix og selvfølgelig Jude Bellingham. Men den helt store overraskelse, så vidt jeg lige husker, skulle ligge på i slutningen af bænken på det her draft, fordi det kommer I til at se lige om lidt. Men det var altså de to sidste draft her, de gik også fuldstændig efter planen. Der kom til gengæld masser af rage quits, efter vi var færdige med den første draft, og det var, ja, det var fremragende. Vi skulle ikke ud i nogen kampe, hvor vi skulle til at lave 10 mål eller noget lignende der, men vi kan se, at vi får også lov til at prøve Cabral Fudis, Ruben Neves Fudis og selvfølgelig Ruud Gullit, som ja, man nærmest ikke kan undgå. Og så mener jeg det her, hvor vi altså får 99 Fudis Neymar. Og jeg har ikke taget så mange højdepunkter med, fordi det var heller ikke meningen, at den her video den skulle blive 400 millioner minutter. Men der skulle selvfølgelig være en lille smule highlights. Men igen, det gik sådan som det skulle. Neymar fik lov til at lave nogle kasser. Ham og Ernie, det er altså en rimelig heftig duo, vil jeg våge at påstå. Og derfor blev det altså også sådan, jeg tror på 20 minutter fik vi færdiggjort den her draft. Og Ernie, han fik altså bare scoret det ene mål efter det andet. Så som I kan se her, så blev det altså til en ret hurtig sejr. Rewards var desværre ikke noget at prale af. Vi fik de her to 5K-pakker og to 25K-pakker, som jo er de dårligste rewards, man overhovedet kan få. Og så sidste draft, der skulle vi altså, ja, lidt overrasket over det anførervalg her, fordi den bedste spiller, vi kunne vælge, var en eller anden 89-rated Team Rosinen-spiller. Og det viser bare, at det bringer altså ikke held at starte nedefra, fordi der kunne I se, at vi startede altså nede ved målmanden og sådan noget, og ja,
Det var vi lidt utilfredse med. Til gengæld, da vi kom op på angrebspositionen, der fik vi altså lov til at prøve Gabriel Jesus, 97 rated, en mand vi skulle lære meget mere om i løbet af den næste uges tid, som I allerede kan se fra i morgen af. Så fuldstændig fremragende, Tchouaméni på bænken, en Puskas, en Griezmann og generelt et rigtig, rigtig fint hold. Bænken var ikke noget sådan sindssygt over hurra for, men ja, det var der jo heller ingen grund til, når man har de spillere i startopstillingen, som man har. Og det er altså Gabriel Jesus, der gør det til 3-0 her i en af de første kampe. I den her kamp, der er det, kan det passe til Benzema, der fik scoret, inden at det altså blev til en draft så igen. Så igen, ikke særlig mange highlights, og igen, rewardsene var noget værd noget. Til gengæld, så fik vi ham her Santos fra den portugisiske liga, som vi dog ikke ville få se i aktionen i løbet af ugen. Det kan jeg lige så godt afsløre, men fedt nok at have en enkelt footy-spiller på bænken. Så nåede vi til, at vi kunne claim ham her Gakpo, men før at det skete, der kunne vi altså også claim Thomas Delaney, som vi altså også skulle have på vores hold. Og så var det altså Gakpo-tid. 5-star skills fra Liverpool, og generelt så er der kommet mange gode footy-spillere fra Liverpool ud, og ja, vi skulle da nok se, om vi kunne få nogle af dem på holdet. Så fik vi også en gratis Kvaratskhelia, dog kun 90 rated. Jeg ved ikke, hvorfor de ikke lige kunne finde på at give hans, hvad skal man sige, Team of Season-kort ud. Alle vores spillere blev solgt, og så var det altså tid til en lille pakkeåbning, inden at vi skulle, ja, videre i livet, som I så kommer til at se i morgen. Plata blev pakket i den første pakke, og i den anden sidste, der blev det også til Kevin Folland i det her Europa League-kort. Så altså ikke fordi, at det er nogle spillere, man sådan kan bruge til synderligt meget, men alligevel fedt nok at se, at der kommer så mange spidskort ud. I den sidste pakke, der fik vi Zinchenko i det her Foot Birthday-kort. Og så skulle vi ellers bare have smidt alle de her footies ind på holdet, se hvor mange vi havde fået indtil videre, og som I kan se, så var det altså blevet til 5 styks, inden vi overhovedet var begyndt og bruge nogle coins, så ekstremt spændende, hvilket hold vi ender med, men som sagt, det får I at se i morgen. Der håber I nød den her video, venner, og jeg håber, I glæder jer til de næste 4-5 stykker, der kommer ud, fordi det bliver altså sådan, at vi afslutter FIFA Ultimate Team i den her og næste uge. Det vil sige, så når vi til den 1. september, hvor vi sådan stille og roligt kan begynde at forberede os hen mod det nye EAFC 24, som jeg, by the way, glæder mig sindssygt meget til. Det håber jeg også, I gør derude. Hvis I gør det, må I selvfølgelig rigtig gerne smide videoen like og subscribe til kanalen, for ikke at gå glip af en hel masse EAFC 24 content. Derudover håber jeg bare, I har en fantastisk dag derude, og så ses vi ellers bare.